Simpelthen så flot. Fjernsyn og i morgen gør det ondt i mit hår. Fjernsyn Au, au, au i mit hår. I morgen er jeg klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. I morgen gør det ondt i mit hår. Au, au, au i mit hår. I morgen er jeg klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. Det er super godt og fedt med 4 promiller. Hvis lyset er for skarpt, bruger jeg svejsebriller. Og spørger du mig så, hvilken hobby gør mig glad? Sex og druk, den kan jeg udenad. Jeg kan godt helt ærligt vælge alkoholen. Hvis jeg ser en bar og dingler hen til stolen, kan jeg blive så pist, det er godt jeg ikke går. Det sidste glas bliver drukket, mens jeg står. I morgen gør det ondt i mit hår. Au, au, au i mit hår. I morgen er jeg klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. I morgen gør det ondt i mit hår. Au, au, au i mit hår. I morgen er jeg klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. En lækker pibetjent kom ind med en oversexet mund. Hun siger der skal blæses, det koster lige en hund. Et blowjob for en hund, det er en okay pris. Men da jeg lyner ned, så råber hun, det er kris. Min bolig er på tvang, og min kæreste er strøget. Og det er spruttens skyld, det gode job er rådet. I næste liv vil jeg måske være helt normal. Men lige nu og her giver jeg ud med dag. Det er så skrækket. For sent, for så vil hele hovedet larme ud. I morgen gør det ondt i mit hår. Au, au, au i mit hår. I morgen er jeg klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. Det går sådan hver eneste gang, ja. Eneste gang, ja. Eneste gang, ja. Når vi sammen drikker bajer og synger i morgen gør det ondt i vores hår. Au, au, au i vores hår. I morgen er vi klogere, men da er det for sent, og så vil hele hovedet larme ud. I morgen gør det ondt i vores hår. Au, au, au i vores hår. I morgen er vi klogere, men da er det for sent, og så vil hele hovedet larme ud. I morgen gør det ondt i vores hår. Au, au, au i vores hår. I morgen er vi klogere, men da er det for sent, for så vil hele hovedet larme ud. Så kan man også skrue herom, og så er der jo en sætte sig her. En fin bænk. Den er så skvejlet. Den er simpelthen så meget skvejlet. Ja, den er simpelthen det bedste. Så kan vi gå af til bænken. Så det er nogle stole, jeg skal af med. Den er så her. Bip, bip, bip. Bip, bip, bip. Bip, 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 bip. Mip, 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 mip. Det er så fint. Fin stole her. Det er fine. Det er fine. Fin bord. Og fine ting her. Det ligger bare her skvejbet. Det ligger bare så skvejbet her. Alle tingene. Det ligger bare så skvejbet, så det er simpelthen så fine ting, der ligger bare her fiser her. Simpelthen så fine ting, der bare ligger her. Nu må jeg snart afslutte videoen, og så ses vi igen lørdag. Lørdag eftermiddag på min nye video. Den challenge skal jeg snakke om, jeg skal have med min nabo. Og ses vi sammen med Philip, når vi når til ugen. Og så lukker vi terrassedøren. Går vi ind her.
Så.